Hvordan er det, man drejer, Nora? Jeg kan simpelthen ikke lige lure den. Ej! Danmark er et dejligt sted. Her kan alle være med. Lever sammen i ro og fred. Det er ikke med kærlighed. Du skal tage og komme forbi. Tag en tur i Tivoli. Syng så denne melodi, så får du venner over en ny. La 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 la. Går dronningen forbi. La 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 la. Søde kat. Søde kat.